Mit navn er Nikolaj Henningsen, og jeg er direktør og chefdesigner hos Argon Engineering. Vores coilgripper er en ny og anderledes måde at bygge gripper på. Den gør op med sikkerhedsproblematikken omkring stålbånd, som springer, og dermed man taber en coil. Vi har udviklet en løsning, som er 100% pålidelig og enormt slidstærk. Også i de forskellige miljøer, vi ser ud hos vores kunder. Vi har forskellige varianter. Vi har både i en 3-tons udgave og en 6-tons udgave. Begge er bygget omkring de samme principper, som gør dem virkelig slidstærke og er enormt nemme i forhold til service. Vi ser også, at vores kunder opnår en øget produktivitet ved brugen af de her gripper, fordi de gør, at processen omkring at gribe og sætte en coil er meget lettere. Vi kan hjælpe dig med at vurdere, om produktet giver mening at investere i. Ved hjælp af simple datainput for jer, kan vi ud fra en cost-benefit-analyse synliggøre, at produktet giver værdi for jer.